I gang her. Wow. Oh. Det føles lidt underligt, at han er filmen til siden. Hej, Sabella. Hej, Nøje. Ja, også fordi, man tænker ikke, man får ret meget mere, men den er faktisk mega hvid. Hej, Movie. Hej. Hvad så, Maja? Se, hvor flot er næste. Jeg skal lige se dit hår. Flot. Yo. Toilettet, det har taget skidt på, og så spørger jeg ikke ved, hvad jeg tænker. Så kommer jeg ikke ud og har lige set noget skide, og så har jeg... Står jeg her, så bliver jeg svært. Nej. Nej. Så jeg valgte at vinde. Jeg tror, at vi får det. Der er en bord i andre piger. Thank you.
hvem er uenig? Ikke nogen. Det var bare noget, jeg kom til at tænke på, at jeg blev i tvivl og sådan, åh. Hvad skal jeg tænke lige vandet? Ja, det er nice. Er der det? Ja, det er klart.